Yeah. It's another one of them smoking songs, you know what I'm saying? Yes. Where my potheads at? Right here. Yeah. CT, check it. We rolling trees and smoking. La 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 la. Another weed song from me. Burning more trees than Cheech Chong. Red than meth or rolled in the. Ja, goddag. Vi vil optage LOL. Sidst virkede det ikke så godt. Jeg kommer jo lidt. Han skal bortfærdig. Ja. Og det er så meget af mig. Vi vil så lave nogle videoer. Så er jeg igen. Ja. Ja. Og du spiller Jax. Yeah. Og jeg spiller Karstik. Ja, han spiller Scanner. Mm. De må Warwick og Ash og Royce. Ja, det skal nok blive hyggeligt. Jeg overvejer faktisk at købe vores. Mm. Som jeg kalder Rosse. Jeg kalder ham for Rice, for det han hedder. Jeg kalder ham for Rice, eller Ross, eller Rosse, eller R-Y, eller R-Z. Nogle gange så kalder jeg bare der de to midterste bogstaver, ligesom du, KZ. Og ham der vi spiller med, han hedder SR. Nej, SN. Scanner. Warwick, ham har folk også bare kaldt for VV. Ja, det kan man. VV. Warwick. Fuck, det var nice at være sådan en varulv med sådan noget guldarmer på og sådan noget. Bare løbe rundt i gaderne med sådan nogle røde øjne. Undskyld, det er bare, han skal bort. Der er lige en hvid mand i halsen der. Hvad? Det kan der en lille skrue herinde. What the fuck er mærkeligt. Welcome to the Twisted Tree Line. Ja, det skal nok blive et godt game der. Jeg tror bare lige at sætte opløsningen lidt ned. Nu skal vi bare have i... Så er jeg her igen. Det var bare min irriterende papfar. Ham hedder du bare til dagligt. Ja. Den fede klunk. Og lad vi gå top. Mm-hmm. From. Nå. Hvor er han fra? Nå. Ita. Tænder. Nå. Ja. Og nu er du sikker på, at du filmer eller hvad? Mm. Det er da bare fjerne. Fuck de der menneskestiller der, mand. Hej. Hvad kan lide det? Gå væk. Jeg skrider med ham. Skriv med pølser. Jeg løber lige herned. Og så løber jeg lige herop. Alle dine dealer, du tager min minion, kan du? Jeg er pisse glad, altså. Au, for helvede! Shut up, man. Shut up! Au, for helvede, man. Og nu kommer der en tidsmand. Ham der. Hvad vil du ellers kalde ham? Rush? Nå. Ja, vi kalder ham bare for Brush, ikke? Rushing from the bump.
Man er ikke dum. Vi kalder bare bot. Fuck, bot kommer. Hvem bot? Altså bot. Og lige se. Jeg optager faktisk Når man optager. til YouTube. Så Filmer. ja! Din stemmekund. Nej, vi følger sgu da gameplayet. Nå, du har vel ikke webcam. Nej, Så kan I ikke se, hvad her. ja, det kan de faktisk. Og den her. Kan du se det her? Ja. Nej. Jo. Hvordan? Jeg kan ikke se det, fordi at jeg har indbygget webcam. Og du var for dårlig til at lyve. Ja, det ved jeg godt, men stadigvæk. Det er altid for sødt, hva'? Ja. Nå. Jermaine, Jermaine! det er, det skal være high level gameplay. Det skal bare være pro, og det skal bare Du skal bare på tur, eller? pro game style, så. Køb det her. Kan jeg lave en baglæns? Ja, det kan jeg faktisk. En trampolin, kan du vel? Kan man lave en baglæns? Trampolin. Ej, jeg kan bare overhovedet heller ikke lave en baglæns. Det er fucking nemt at lave en baglæns. Man skal bare starte med at lave en sidelæns værne. Og så bare bygge den højere op til, når jeg rapper. Og så lige pludselig, så når man bare bliver ved, så laver man en baglæns. Så nemt er det. Mm. Jeg kan bare ikke huske, hvordan man gjorde noget. Altså, jeg kan ikke finde ud af at gøre det mere. Nu er jeg fucking dum. Jeg hopper aldrig på trampolin. Jeg hader trampolin. Ja, det er bare verdens sygeste ting. Ja, og det er bare fucking verdens sygeste ting. Bang! Bang! Du dør. Ah! Og jeg redder dig. Nej, alle de der minions. Jeg bliver skide på. Ja, hvis du dør nok også, så griner jeg så hårdt. Hårdt, det lyder faktisk. Fackelhjert. Hvorfor skriver han ikke bare... Men han skal skrive fuck F-U mellemrum Wild leg. Oh my god. Fake right. Han skriver bare... Han skriver bare F-U-sikker med frikker. Var du fri, away. Så dør eller hvad? Skal du have lidt med Skarbovski, boing? Hold. Sådan der. Hold sådan der. Hold. Han skal buff. Kan du skyde eller hvad? Jeg kan mit W, det er bare sådan, hvor jeg skal sådan nogle pigge afsted. Vil du se? Woohoo! Fucking lorten, nu skriv med, jeg skal få en recall. Fatter ikke det? Eller minions, de fatter ikke noget. Det eneste, de lærer, det er bare at gå ud og begå selvmord. Ja. Og så spawner det igen. Det er bare noget lort. Ej, så fik jeg ikke fuld liv, og jeg orker ikke gå tilbage. Eller gør jeg? Nej. Kæft, det kan også så. Så. Nu håber jeg ikke, jeg kan se. Jeg skal se mig selv i øjnene, når jeg er færdig med de her spil. Det er sgu lidt hårdt at filme, men det går nok. Hårdt, vi snakker om. Lidt hårdt for min computer lige nu. Ja. Lækker den. Jeg lægger en lille smule lige før, men jeg har bare lige sat kvaliteten lidt ned. Man kan bare stadig ikke se forskel. Godt lille smule. Det er kun sådan nogle prøver, nogen som dig, der kan det. Gør det. Olle, det er mit. Din fede faggot. Gør det her. Olle, din fede faggot. Ja. Din diller. Nu fandt så sådan, kan jeg sige. Nu skal du altså snakke ordentligt. Det her det er faktisk YouTube. Ja, det er ikke haft det lige meget, men jeg går for dobbeltkald, mand. For Okay. anden gang i min LoL-karriere. Nå, okay, ja, det var sjovt. Ja, jeg giver dig sgu den gave, når vi er færdige med det her game. Hvad er det? Ja, nej, du får bare lige 5 kills mere. Og for helvede.
Det ved du, vil du gerne vide, hvad din gave er? Nej. Nå. For jeg får ikke nogen. Du får den, når du kommer op i level 3. Hvorfor er det altid, når jeg hopper ind, så bliver jeg plukket ned? Jeg bliver bare totalt knippet i svurpet, så spæbæd. Testament i spawn-taber. Gider ikke slås om det. Jeg synes, at de spawner en pige. Hvor fanden kom jeg ikke først? Er Jax ikke en pige? Nå nej, han skal være en dreng. Han har sgu da mere hår på penge, end du har. Og der var måske kigge, eller hvad? Ej, der var måske kigge, eller hvad? Fucking klamme. Kender det der, når der bare er en myg, der flyver forbi, og så bare jeg smack ham, så dør den bare med det samme. Fuck, jeg Smack ham. Hvordan fanden har du tænkt, at jeg giver smack ham, når den har det mindste hoved ever? slår den der bare. Jeg rammer jo den så lige meget hvad. Ja, det ser jo nu skov. Det gør jeg. Mor ikke gør. Så sagde jeg faktisk i går, at jeg løg. Ja, det gjorde min mor faktisk også. Bang. Olle, vi skal vinde i 2 minutter. Øj, vi har jo kun 1 minut for helvede. Ja, det har vi sgu også. For helvede, kom nu og flyt. Hvis vi vinder på 10 minutter, ikke, så er det rekord. Fandme. Hvad fanden skal der her? Jeg er bare when I'm somebody's feeling. Yeah. Det gør det. Det gør det bare, altså. Jeg er pisselig glad. Nu er det. Kom så, Olle. I gonna get that triple. A double, hvad fanden er triple? Nå, han døde. Eller hun. Eller den. Eller. Olle. Hvad? 20 sekunder. 15 sekunder. Kom on. Giv det bare. Hvem er det, der græder? Det er bare min lillebror. Nå, okay, er det bare ham? Det var sådan, er det bare ham? Nå. Olle har fået dobbeltkill. Hvad skal jeg for dobbeltkill? Ja, den ene i stuen. Den er overalt, altså. Nej, mor. Hey, med Jermaine. Sasha, Ashley. Fuck, den klamme lige. Jermaine, Jermaine. Ja, Jeg synes egentlig lige, at vi kunne snakke om noget. jeg ved. Hvad vi egentlig vil bruge kanalen til. Nå, ja, det er sgu rigtig glemt. Ja, det synes jeg faktisk lige, vi skal snakke om, hvad vi vil lave. Og Hvad vi filmer. ja, Jamen, vi filmer i hvert fald LOL, kan I sige. Og måske lidt Minecraft. Ja. Er der så lidt mere? vi filmer nogle vlogs. Fanden snakker du? Skal vi ikke det? Jo. Jo, vi skal også lave nogle vlogs. Det hedder jo trods alt gaming vlogs, så det vil passe meget godt, men hvad tager vi gæster med, eller er det bare sådan, det kun er os to, der spiller? Fordi at det, yeah. Fuck right, I hate you. Fake leg. Ja, det er godt klart, det der er Jermaine. Jamen, mange tak. Hvad var det, vi snakkede om lige før? Ja, men er det sådan, at vi vil tage gæster med ind i... Ja, måske, men det bliver kraftedeme sjældent. Nå. Men det kan godt være, at vi tager nogle gæster med en gang imellem. Så, men det er jo nice nok. Og så vil der bare komme en masse videoer, og Ja, hvor mange kommer der om ugen? I går
Der kan nok komme 3. Jeg ved ikke. Det kan vi også lige finde ud af. Tidspunkt. Ja. Nu går vi også på samme skole, så det... Ja, og vi har jo tid hele tiden, så det... Ja, undtagen nogle gange mandag og onsdag. Ja. Fordi der er vi nogle steder. Ja, der skal vi ud til sådan noget... Sådan noget chill sted. Og sådan noget. Ja, og ryge weed og sådan noget, men... Okay. What the fuck, de kan jo melde sig lidt, det skal du ikke sige. Nå, Jamen, de har ikke nogen beviser på det. For helvede. du har jo sagtens faggot. Ja, men de har ikke nogen billeder eller noget. Nå, men vi ses. Ja.